Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til en lille hurtig info-video, jeg bare lige vil lave for at følge op på den video, jeg lavede i går. Hvor jeg egentlig bare vil sige tusind mange gange tak for den støtte, jeg har givet. Det betyder rigtig, rigtig meget, selvfølgelig. Og det hjælper altid på det. Det hjælper en med at komme i gang, fordi man ved, at der er folk, der rent faktisk gerne vil se det, man kommer til at lave. Så man tænker, fedt, så vil jeg jo selvfølgelig også rigtig gerne lave det. Så jeg kan sige til jer, at jeg har en squad, der er en squad-billede på vej, som lovede os i går. Og den står i det øjeblik. Den her video er uploadet, så er den anden i os, så er den squad billede også i gang med at uploade. Så ja. Der var en hurtig info, jeg lige ville komme med, det var, at jeg altså har indgået et samarbejde med noget, der hedder consolers.dk, og der er altså link til dem nede i beskrivelsen. Det foregår egentlig på den måde, at det er simpelthen bare et ganske normalt firma, det er en butik, der laver skins til PlayStation 4 og til Xbox, hvor I kan for eksempel kan få nogle fede træskins, I kan få Chelsea skins. Og I kan få andre fodboldskins som United og City og så videre. I kan få alle de fede fodboldskins og som sagt normale skins, hvis jeg har lyst til deres. De er rimelig billige, og det fede ved det hele er, at I kan rent faktisk få dem med rabat også, hvis I bruger rabatkoden Krause FIFA. Bare skrevet lige ud med et stort K, så kan I faktisk spare 10%. På de her produkter. Så jeg vil meget anbefale at tjekke det ud, fordi jeg har selv tjekket det ud før, har selv handlet derinde før. Der er fri fragt, hurtig levering selvfølgelig, og så er det som sagt skide billigt, og det er 100% til at stole på selvfølgelig også. Så ja, det var egentlig bare en lille hurtig info, jeg ville komme med. Der kommer til at være sådan en lille reklame på starten af videoen. Jeg håber det er okay. Så ja, det var egentlig det, jeg vil sige igen. Tusind tak for støtten på videoen i går. Det er rigtig dejligt at være tilbage igen. Og så kan I selvfølgelig glæde jer til, at squad-billederne er ude inden længe. Så ja, tusind tak fordi I simpelthen alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.